Min oplevelse af at have deltaget på Becoming er meget positiv. Jeg synes, det er en anderledes måde at lære på, hvor der er lagt vægt på at skabe et intimt rum med psykologisk tryghed, hvor vi kan dele og lære sammen. Jeg synes, at andre skal tage på Becoming, fordi jeg har fået noget, jeg ikke har fået på andre kurser. Jeg har været på mange andre kurser og forløb. Men det her, det er anderledes. Der er så meget selvledelse i det, og der er så meget... Der er så mange konkrete ting til at lave impact på organisationen, at jeg synes, det er noget, der skaber god værdi. Kasper og Elisabeth, den måde de underviser på, er super inspirerende og en god måde for mig at tilegne mig læring. Fordi det er ikke en præsentation af et rammeværk eller en opskrift på, hvordan man skal gøre noget, som alle andre også gør. Det er lige så meget en rejse i, hvor man selv har behov for at komme hen, og hvor man gerne vil hen, og nogle teknikker til at nå derhen. Og også nogle teknikker til at ændre sin organisation, så den bedre kan understøtte de mennesker, der arbejder i den. Jeg synes, at når jeg arbejder mere reflekteret og reagerer mere reflekteret og gennemtænkt, så påvirker det også mine omgivelser positivt. På den måde, at der er mere ro i mit samarbejde med andre, og jeg er i stand til at indgå i konfliktmæssige sammenhæng på en mere konstruktiv måde og arbejde i de sammenhænge, uden at det påvirker mig personligt også.